No creo. Gør! Kom, find os i, Kasper! Tæt på, tæt på! Se fint. Kom nok presse der. Bare bliv ved sådan der. Ja, sådan der. Så står du der. Find en mand. Det er din to, Tobias. Det er dig, Tobias. Aquí es diferente la regla. Det er dig, Tobias. Sí. Hasta el gol, él puede decidir. Tæt på, tæt på! Espérame, no me muevas así, güey. Kom, Mads. Du skal ikke stå og kigge der. Hold on, party! Right. Stå på armen og vise lidt tøs ud. Det er der kommer i gang. Kom, Mads. Du vejer hård. Sådan der. Hold on, Ethan. Right, man, no. All right, boys. Can we get somebody to run the line over the side? I can't go for myself. No. Godt er Mads. Sí. Godt arbejde. Tæt på. Tæt på. All right, Ethan. Godt, Tobias. Es alto. Kom igen. Ind, Tobias. Kom, Tobias. Skal det ikke tæt? Godt nok presse, godt nok presse. Looking good, boys. Tæt på nu. Ej, Mads, bliv der. Det er Tobias, der arbejder. Der skal arbejde så hårdt, det er rigtigt, Tobias. Der skal arbejde så hårdt, Tobias. I skal virkelig bruge kroppen i den her gang, gutter. I skal virkelig bruge kroppen, Kasper G. Ja, så får vi ikke fat i hende. Kom med, Mads. Vámonos, vámonos. Godt det der, Kasper. Flot, Kasper. Gør! Hey, hey, hey. Hey, det er bagfra. Kom, Tobias, Tobias. Got it, Alex. Venga, mi Jerry. Godt, Tobias. Agresivo, agresivo. Der skal arbejde sten hårdt der. All right, party. Eso, eso, para allá. Uy. Jeppe, det er kamp, det gør Jeppe. Tag med, Kasper. Kom igen, Mads. Kom igen, Mads. Godt komme hjem, Mads. Det er din, Magnus. Spil sikkert dernede også, Magnus. Der er ikke tid til alt det der. Jeppe, det der, det duer bare ikke, det dribler rundt. All the way, all the way. Hit it. Godt, Oscar. Jeppe, det skal bare mere på det her, ikke også? Hårde afleveringer, fat i ballen og hårde afleveringer. Mads, du er bag ved dig. Ja, Kasper G. Pas på, ikke komme for langt frem der. But I never know what he says. And all the boys are like, they do something. I'm like, Tag Mads på med. Så må I hjælpe Kasper og Tobias. Hjælp, Kasper. Flot, Mads. Flot, Mads. Godt, Mads. Var klar ind, Tobias. Jamen, han er fløjt sgu da, når han bruger armen, mand. Hold on, party. Let's be aggressive, boys. Det er godt, Mads. Du skal have frispark. Det kommer Let's næste get to gang. the net. Mads, det er super, det der. Super godt, Mads. Lige så stille ud til ham, Tobias. Læg lige der imellem dem. Han må ikke lov at komme forbi dig bare. Ja, ikke pres for hårdt. Bare ligge og stress dem, der er de to. Wide, wide. Godt, Jeppe. Kom, Tobias. Ahí estás, ahí estás, ahí estás. Sí, también. Godt, Magnus. Manos, nada. Følg med, Mads. Godt, Magnus. Ser super, det der, Magnus. Sådan, Sådan, Jeppe. Det er bedre, det der. Sådan der. Vi skal hænge i dem. Sådan der. Están moviendo muy bien, ¿eh? All the way. Uy. Godt, Tobias. Flot arbejde. Flot, Kasper, Jeppe. Godt, Mads. Så meget bedre nu.
Magnus og Tobias, man skal ikke stå sammen der. Var klar ud i toeren. Så har med pandebåndet, en af Tobias, så bytter man. Så har med pandebåndet der. Sådan der. I know your side of the Hey, Kasper! Fornuftigt. Jeg tror alt, der er godt med Godt, Kasper. Fremragende. Yes, let's have it, boys! Hey, vi mangler en herovre på toeren. Hey, hey. Distancia, Jerry! Llévatelo ahí, llévatelo ahí. Good night, Tobias. Come on, boys! Okay, boys! Kom, Tobias. Hej, Tobias. Godt spillet, det er fornuftigt. Godt spillet. Easy, boys. Kom, Magnus, væk. Eller Tobias. Tag turen, Tobias. Godt det der, Tobias Christensen. Tæt på! Tobias, hjælper ham! Og Kasper, giv med! Let's go, Alex! Godt, kom hjem, Magnus. Kom, Tobias, ind og fat i den. Og vi hjælper, kommer og hjælper! Sådan der. Godt spillet, det er det eneste, I kan det der, det er fornuftigt. Flot det der. Det er godt det der. Godt spillet, gutter! Godt, Tobias. Godt, Tobias og Jeppe, det er super spillet. Kom, Kasper, giv! Super godt, det er det eneste, I kalder de her store, Ja, det er også? godt det der. Det er flot! Du kan være der imellem. Kom op, Tobias, op med hovedet. Ja, kom op, Tobias ind og arbejde. Tobias ind og arbejde. Der, ja. Arbejde! Ej, det er synd, Mads. Så får jeg hjørne mere. Hjemme kommer. Godt, Mads. Vi skal arbejde hårdt derinde, ikke også? Det er vores chance. Magnus, ligge der, ikke også? Tobias, arbejde. Flyt jer rundt. Flyt jer rundt. Der, ja. Og hjem og stå igen. Find os ind. Ikke for langt. Find rundt. Pej ham derovre. Pej jo vej der, om der er målspark ham der. Hey, Mads. Sådan, Mads. Det er godt set. Super, Mads. Ja, det er fint, Mads. Man er bare nødt til at snakke sammen, ikke også? Der skal vi tæt på, Jeppe. Der, Godt, ja. Jeppe. Der svigter Mads. Der svigter du den mand. You got it, Patty. You got it, Patty. Fornuftigt, Tobias. Fornuftigt. Está bien, ya está corriendo. Oscar, nu står jeg ordentligt arm på dem der, ikke også?
You got it, Alex! Let's go, boys! Pressure, Blue! Det er fat i Tobias. Handball. Godt, Tobias. Bliv her. Hæng her. Hey, Ethan! All right, boys! Godt afgjort. Godt, Tobias, far. Looking good, Blue! Venga, mi Jerry! Venga, mano, aguante, aguante! Kom, Magnus! Oscar! Kom, Kasper, hjælp ham af med bolden. Og ind og kommer videre. Ind og hug! Jeppe er der! Flot nok! Ej, det er ikke sødt, Kasper. Kom igen. Godt, kom hjem med. Get there, Jerry! Ja, det er super, det der. All right, Blue. The cross is heavy! Der var nogle meter, Tobias. Der var nogle meter. ¿Está en juego? Ja. Godt komme hjem, Mads. Det er super godt komme hjem. Godt, Magnus. ¿Es una comida? Dice que era un platillo. Fantastisk godt, Magnus. Otro foul. Muchos tiros, ¿eh? Pero aparte, ¿por qué no tiran? Tienen que ser directo. Væk med, Magnus. Væk med, hvis vi kan. Nu går jeg det. What the right guy? We all agreed on that. We have to shoot more. Yeah, Right? Kom, Tobias. Because they're Ej, godt nok. they are not being that aggressive, right? They're just playing beautiful. Godt, Magnus. You have to play beautiful and Magnus. score. yeah, you have to shoot, put the ball towards the net Yeah. and not pass it. Oh. Yeah, I thought it was the other way. Ej, du må skåre videre. He was grabbing Michael. Kom nu, Mads. Hej der. Så bliver du, Mads. Så bliver du. Ahora este que. Så bliver du. Helt færdig. Jeg tror ikke, du har ondt. Kom igen. Hey, rundt. Giv dig en pause. Nå, Kasper. Kom, Tobias. Kom op. Ej, du kan forstå på Martin. Don't worry, guys. Jerry. Nada más dile. Tira, Jerry. Bien, mano, está jugando muy bien. Ahorita va a entrar. Hay que acabar las jugadas, Chango, solo. Simon, ikke buse. That's it. Now we're going. ¡Vámonos! Claro, que es un foul. All right, mano. It's always like that. When you play like this, yeah? Super godt efter lige en minut dårlig start, så bliver det mega godt. Det kommer hjem, det der. Mega godt. Og tag den. Yep, og start op, Tobias. Sådan. Kom igen, din del er god nok. Kom ind mere, Tobias. Det er super godt, at lige tæmmer den af, ikke også? Arbejde.
Liv hjem, Tobias. Kom igen. Let's go, Blue! Super. Kom, snak sammen. Snak sammen. Hey, snak sammen. Kommer ikke til dig der, Simon. Kom, Tobias, marker lidt, Tobias. Marker op på tæren. Det er dig, der skal lukke af der. Det er dig, der skal lukke af der. Bliv der, Tobias. Rolig. Ikke for mig, Simon. Ikke for mig, Simon. Bliv der. Simon! Nu har han Bette Syver herude. Let's go up, guys! Ikke for aggressiv, Tobias. Der skal du lægge af. Ja, bare ud og så lige dække den lige så stille. All the way! Næste. Væk med en afgøren. Sådan. Get in, Jerry! Simon! They had someone to pass. Just need a little information just to figure out what's going on. Why are they passing back side to side? Okay, does it seem that's not a Felix tradition? Let's go, boys! Juégala más tú, güey. Afgøren. Kom, Tobias. Prøv det. You got it, Ethan? Kom hjem og hjælp ham. Kom og hjælp ham. Kom og spille. Kom hjem og Kasper, lige her der. Kom op, Simon, Tobias. Right, Michael. Kom lige her, Simon. Flytte videre. Han skal ikke forbi, Kasper. Han skal ikke forbi, Kasper. Der, ja. Está bien, fuerte, Han mano. skal ikke forbi. Eso es todo, Flot, güey. det der. Bien hecho, Sådan güey. skal det være. Así es, mi Jerry. Super godt, Kasper. Estás de pelos, mano. Jerry, tira mucho. Eso es todo, güey. ¡Vámonos! Tilbage til Oscar. Han bare prøv bare, Tobias. Ya son las 5. Ja, godt nok. Yo creo que 5 minutos. Bien, mi Jerry. ¿Cuál? Largo hasta el bol, hombre. Kom op, Fælde! Kom op foran møllen, mand, Tobias. Helt op på møllen. Op på møllen. Ellers i nær. Op på kassen. Er det flot? Det er flot, Tobias. Godt det der, Tobias. Al pie 10, Dios, ayúdame. Diego, tú quédate con ese número de delante. Presse! Godt, Afslutte! Magnus. Godt på mål, Magnus. Det er Magnus. Simon, ikke Simon! No podemos terminar, cabrón. Flot, Oscar. Alene! Jeppe, han må ikke komme forbi! Godt arbejde, Jeppe! Sådan, jeg skal Ej, rolig, Tobias! Godt. Ingen grund til at spille ikke døren, mand, vel? Følg med, Simon. Yes! Simon, han skal ikke forbi, vel? ¿Cómo? Y luego dicen,
chorro! Stenhårdt! Stenhårdt! Vamos a terminarlos, mano. You got it, buddy. Og slå den rundt, når vi har tillid til det. Pressure, pressure, Blue! Kom on, Kasper. Oh, nice. Godt hængt lige, Kasper. Lige her, lige her. Lige her. Lige Magnus. Ikke Buse. Kigge bolden, Magnus. Kigge bolden. Sådan, den får du. Flot, Magnus. Kom, Tobias har. Kom bare, Tobias. Let's go, Blue! Come on, boys! Tobias, du Frem, venter. frem. Tobias foran ham, ikke også? That's the way, mano! Vent, Tobias. Der er ikke tid til det der. Let's go, man! Tæt på! Simon! Godt, Magnus. Simon, du står og kigger nu. Det er on, Tobias. Det er on. Godt, Jeppe. Kom ind. Kør, Tobias. Stop op. Ja, ideen er god nok. Jeg får ikke ret meget arm på den. Godt, Jeppe. Tobias. Tæt på, Simon! Det der, det er jo ikke godt nok! Kom, Simon! Godt, Tobias. Kør, Tobias. Ja, det er en skam. Godt set, Tobias Christensen. Godt set, Tobias Christensen. Det er en skam. Det er godt for Jeppe. Spiller godt væk. Kom op, Simon, du skal tackle af, ikke også? Ja, det er godt, Tobias. Stille og roligt. Oscar. Godt, Jeppe. Kom, Jeppe. Kom, Tobias, du skal være klar nu. Nu du skal slå til, ikke også? Der skal du have klar, Tobias. Tænd. Ja, Det er godt nok. Videre. Ind tilbage, ven. Tilbage, ven. Det er der, du skal møde, som du gør der, Tobias. Det er meget uheldigt, du ikke rammer. Get in, Michael. Det ligger langt fra nu, Kasper G. Godt arbejde, godt, Tobias Magnus. Igen, Jeppe. Kom, Jeppe. Op igen. Op og væk, før igen, Kasper. Bare før dem, som du var før, Tobias, ikke også? Super godt, Tobias. Ja. Let's go, boys! Dem der skal du have fat i. Næste, Kasper G. Kom, Kasper G. Ikke buse, Kasper! Handball! Jeppe! Kom igen! Vær klar, Oscar. I've seen today at least 10 handballs. They're not calling them on any age group, I don't know why. Op og fødderne, vent på, ikke også? Sørg for at stå, så du kan se bolden, Oscar, ikke også? Op til den, Oscar! Op til den, Mark Tobias, og hænderne ned! Og klar, Kasper, ind ud over! Og ikke lave straffe, Kasper! Kasper, ikke lave straffe! Godt, Oscar! De laver jo ikke noget! It's coming, Blue! Sam ikke har på de der, vel? Kig på bolden! Dem der skal vi have, Kasper! Muy bien. På den der store nu! Ahora sí. Yes! Kom igen! Kom op igen! Well done, Blue! Well deserved, boys! Kom videre! Kasper, We'll get it done, boys! Let's go! Let's go! Kom nu, Tobias! Let's have it, Blue! Come on, boys! Let's keep it going! Let's keep it going! Keep it going, Blue!
All right, Jerry. Bien, Mano. Sorry, you can figure that. All right. Watch the fouls. Nice, Mano. No, sí, porque tú son unos pinches cerdos. Let's gain control of the game, Blue. Attaboy, Michael! All the way, all the way. All right. Ay, esta es otra amenaza, chiquitín. One more. Yes. Woo! All right, Blue. This guy. Come on, guys! Stop! Go now! Back, Hey, kom nu! Hey, Magnus! Tobias, I er stadig tæt på, Magnus. Du holder bare ned, det er der ikke plads til. Simon, behind bag dig igen. Stop frem, det gør I ikke. I er så med nødt til at skubbe frem, gutter. Så I får hver sige. Hæng i, Ebbe! Godt, Magnus, sådan skal det være. Oh. Ja, vi bytter lige, dommer. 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 Put everything. Han er offensiv. Okay. Come on, Blue! All right! Kom, Magnus, så skal Arves igen derovre. Kom, Ebbe. Godt, Jeppe. Godt, Jeppe. Hold tæt på! Kasper, I er nødt til at... I står ikke sammen nu! I render forbi dem, ikke også? Kom nu lige lidt. Mads, du har ham den mørke syver der, ikke også? Hæng i. Mads, du har ham den lille mørke, ikke også? Okay, guys! Syveren, ikke også? Tobias og Magnus. Magnus, du skal ind nu i banen og finde en mand, ikke også? Vi kan ikke rende fri dernede. Vi skal have en mand, Magnus, nu. Stop nu sammen, Tobias og Magnus. Ja, de er bedre boldspillere. Det er godt hold. Kom igen, Kasper, du prøver. De smadrer os et eller andet sted lige. De bevæger sig meget mere, det er det der. Ikke buse, Jeppe. Godt, Tobias. Hæng i igen. Kom igen, de spiller godt. Tobias! Det er arbejde nu, ikke? Jeg hænger med hovedet. I er nødt til at kæmpe videre, gutter. Spil bold. I er nødt til at spille bolden, når vi har den, ikke også? Spil bolden, når vi har den. Spil den rundt, hvis vi kan, gutter. Det er I kan. Spil den rundt, når I kan. Det er I kan spille den, ikke også? Godt nok, Magnus. Det ene er udmærket. All right, Blue! Jerry, wait! Nice job, Jerry! Right there! Just right side! En midt på din plads, det er midt på, der du er bag. Nu studerer jeg, at de er mere på den. Godt, Kasper. Sådan der. Godt, hæng i. Yes. Nice pass. Michael! Shoot, Penny! Shoot! Magnus og Tobias, skal du til at snakke sammen, ikke også? Good job. Keep on him. Stand bagud, så. Stand bagud.
Kom Tobias, arbejd på den, arbejd på den. Arbejd på det. Skub det lige lidt op. Magnus og Tobias, vi skal ikke stå dernede, når der ikke er nogen. Vi skal stå og vente på det, det skal vi ikke. Godt, Oscar. Godt, Oscar. Sammen igen. Det der står tæt på. Hold spillet. Tøs, Kasper. Jeg har set det lidt frem, det er svært. Oscar. Tobias er der også. Godt arbejde, Tobias. Det er fordi, Magnus, det er fordi, du ikke har en mand. Sådan, ud af Jeppe. Kom her, ud af Jeppe. Det var en meter. All right, boys. Godt spillet. Hey, hey. Synd det der, Kasper. Ej, Kom hjem, Mads. hey. Kom her med Jeppe. Prøv ham nu. Sådan, Mads. Videre. Godt, Mads. Godt, Tobias. Kom nu, Tobias. Kom igen. Godt, Tobias. Skub nu op ad Magnus, så I får hver sin dig, Tobias. Prøv ham nu, Tobias. Brug lige det sidste energi nu. Godt, Oscar. Kom nu. Godt, Magnus. Flot, Magnus. Det der, det er godt. Du skal have frispark også. Godt, Jeppe. Nej, det er bolden, han spiller. Ikke stygt med frispark. Fløjt første gang. Jeg skal gå op og tage den. De har det at sige. Simpelthen nødt til at tage den op. Jeg tænker, hvis de har en med fri, der vil spille ordentligt. Trilleren igen, Kasper. Kan I være klar til at komme over, Kasper? Ikke op på finderen. Ikke op på. Ikke op på finderen. Ikke op på finderne. Kom, Jeppe. All right, you got it, boy. Kom igen, Mads. Kom igen. Magnus, du er simpelthen nødt til at skal have en mand. Ja, vi spiller altså ikke med sweeper, det gør vi ikke. Vi spiller simpelthen ikke med sweeper. Og ja, det er din. Kom ind, kom ind. Patty, it's yours. Sit, Patty. Oh, good boys. Keep it up. Skub op nu. Mads og Magnus og... Ja, find hver sin mand. Tobias, det er ikke godt at trække det der, vel? Det er kød på. Hver sin. Ja, det er ondt, Tobias. Det er godt nok, Tobias. Magnus, det er fordi, I skal finde manden, og der er de angreb, ikke også? I skal finde en mand, der er Tobias, i stedet for, at der er ikke en, der kan stå ledig. Så bliver vi overspillet. Så når der er to derude, så siger du har en anden derude.
Der skal du være, Mads. Godt, Mads. Kom du, Tobias. Og så turen. Ja, det er flot, Tobias. Gør man også. Kom, Tobias, med videre ind. Tobias, han skal. Tobias, han skal. Tobias. Ind og hugge, Tobias. Ind og hugge. Don't let him shoot, Willem! Kom bare selv, Tobias. Tobias, på banken. Der er frispark til dig, Tobias. Prøv at banke den ind. Get right on top of the ball like they've been doing. Get right on top of the ball. Det er synd, det der, Tobias. Magnus og Tobias, hvad er sin mand nu? Magnus op til Gå hjem, hvis ikke jeg er mand, Magnus. Magnus, der er der. Tobias, fremad. Tobias, fremad. Tobias, op til tieren, så. Kom, tieren, Tobias. Kom, Jeppe. Big, get on him, Alex. He's going to hammer it. Oh, yeah. What is the time? Kom Jeppe, modsat! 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 They've won. Ah, det er skidt afløst, Tobias. Kom igen. Godt, Magnus. That's good. You won the corner. Avery. Hey, Magnus! Jeppe, find away! Avery, what are we doing having everybody up? We're protecting the lead here, for heaven's sake. Up and down! Er klar, Tobias, nu ikke også? Sådan her, Jeppe. Full side, Alex. Full side. Magnus er herovre. Godt, Tobias. Get him! That's it, Avery! Good job, Yvonne, get in there. Yvonne, get in there in a defensive position. Especially when they kept passing back. I was like, Yeah. we're going to have a talking with these boys. Based on my incredible football knowledge, I'd say that's the wrong thing. It is a bit stress-inducing, all that stuff. Stay in. Good job. Oh, foul! There's going to be more. Godt arbejde. That's it. Goal side, Alex. Get it! Go! Jeppe, Jeppe, du kan ikke føre nu. Hold op, Tobias. Du kæmper det, du kan. Videre. Kom, Tobias. Tak. Tak. Hey, Mads, du må vente. Clear. Shut him down, Willem. Kom igen, Tobias. Du prøver. That guy's got a great shot. That's how Blanca. Yeah. Like that shot come from here was picture perfect. Yeah, Like, beautiful. really good tip by Evan. Yeah. That's what it took. It took his height. Yeah, that's pretty amazing. Evan
Come on, guys, get to the ball first. Get right in front of the ball. Get in front of the ball. Who's there? Oh. That a boy, Avery. Take it. Not a boy, Avery.